dag spiller Andreas og mig på Harry Houses nummer 2 server. Ja. Hvor man kan mine og alt det andet. Ja, IP'en kommer der beskrives. Jo. Og det gode er ved med vagterne, så der ingen der tør at dræbe mig. I dag vil jeg min ven Andreas. Det gælder bare om at få masser af penge og sådan noget hos en net. Ja. Og få, ja. Det gælder bare om at få rigtig mange ting i hvert fald. Det handler faktisk om i virkeligheden at mine det her, så at spare penge sammen. Pointen er faktisk til penge, at man skriver balance eller money, mener jeg det var. Ja, sådan her, uden punktum, money. Ikke sådan der, med y i stedet for. Og man kan også skrive balance. Det er også en anden command til penge. Og I må aldrig lave hjernearmer. Nej, ikke uden at I er blevet vagter. Eller hjælpere for den sags skyld. Men hvis I gør det, og de ved, at I ikke er hjælpere, så rører I fængsel for evigt. Nej, I bliver jælet. Ja, og fordi jeg kender ham der ejer serveren, så jeg ikke men kender, ja, jeg er bare rigtig gode venner med ejeren. Så hvis min ven Andreas rører i Minecraft-fængslet, så ringer jeg til ejeren og siger, at jeg kommer i jail, og så slipper han mig løs derfra. Ja, så siger han til vagterne, eller slipper det løs. Jeg skal bare af med alle mulige stentools, som jeg ikke skal bruge til noget. Jeg tror, jeg smutter lidt ind og køber noget. Eller sælger noget faktisk. Og så falder jeg selvfølgelig dernede. Og nej, jeg vil ikke sige, hvad jeg filmer med. For jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Screamcast og Magic. Men ja. Alligevel da, så er det et ret godt program. I skal ikke bruge det, jeg filmer med først. Det er noget til de andre spil, jeg har. Ja. Nå, hvor var det kul? Der. Hvorhen er kobbel? Jeg skal i hvert fald bare ikke dø nu. Så ser jeg lidt iron der. Ja, men den her episode kommer nok til bare om 5-7 minutter, tror jeg. Nej, 15. Nej, kun 15 minutter. Skal vi ikke bare sige 10? Nej, 15. Vi filmer bare i kvarter. Ja, det er også det højeste, den kan. Ja, kvarter er altså noget, fordi at vi skal have købt nogle materialer og sådan noget til det, så vi kan filme længere tid og sådan noget. Det vil vi gerne gøre for YouTube. Ja, på et tidspunkt, så skal vi lige have opgraderet mit filmprogram. Ja, vi skal opgradere filmprogrammet. Men det bliver så nok først i morgen. Ja. Måske i morgen livestreamer vi kl. 3, for grund af at vi har fået lavet den opgraderet forhåbentlig. Så kan det være, at vi spiller en halv time, en time måske. Ja. Det er i hvert fald der filmer til vi kaster op. Vi kan jo måske sende en server, vi skal spille på. Ja, det kan I gøre i kommentarerne, og så bliver vi rigtig glade for det. Ja, fordi... Ja, vi elsker gode server. I skal bare sørge for, at den er god. Enten faction eller sådan en her slags. Eller Skyblock. Det er det mindste, vi vil kunne lide. Og kreativ. Eller I kan bare sende en god server, som I synes der er god. Så kan vi join den. Ja, så kan vi se, hvor god den er. Og så kan vi bedømme det. Så kan det også være, at vi måske laver nogle let's plays med den. Og forresten er det her episode 2. Så ja.
Der var også en startervideo om det her. Den kunne I så se. Anden episode, der blev sgu lidt dårlig. Ja. Jeg selv synes det, fordi... Den blev også lidt kort. Ja, fordi at serveren lukkede og alt muligt. Ja. Ja, så fandt vi den. Nu er den oppe igen. Den burde ikke gå ned før... den skulle forhåbentlig ikke gå ned mere. Nej. Ellers det, så bliver vi lidt sure på ejeren. Det har snakket med ejeren om. Forhåbentlig. Det var noget med hans internet, det gik ned. Så den kunne ikke køre op for hele verden. Så han fik det lidt fikset igen og sådan noget. Jeg bokker, jeg nok lige ud af. Shit! Jeg blev bare skubbet ned, gjorde jeg. Men heldigvis Nej, jeg kommer aldrig ned. Så skal jeg enten være nede eller noget. Her er der en god server, der er åben, som vi optager på i næste episode. Der er mig og Simon Onke på, som vi vil lære jer, hvordan man prøver det, hvis der er nogen, der ikke ved, hvordan man gør det. Fuck. Shit, man, en i diarmor prøver at slå mig ihjel. Ej, diarmor, det er... Nej, ikke dia, jeg mener jern. Det er hans problem. Bare gå hen og hele tiden trykke på lille-skiltet. Og nej, vi vil ikke sige noget om en vis ting, og det skal vi heller ikke få. Det skal I heller ikke prøve. Det må jeg selv finde ud af. Der er en slags bug. Vi vil ikke sige det, men I skal selv finde ud af det. Jeg kender den. Vi aftalte oven i købet, da jeg ikke skulle vise buggen i dag. Det kan være, at det er til slutningsvideoen, hvor vi stopper med at spille på serveren her, så kan vi vise jer bloggen, hvis I ikke har fundet ud af det. Men det gør vi nok heller aldrig. Nej, det er kun det måske. Det kommer an på, hvad vi aftaler. Det kan også være, at der kommer nogle andre med i morgen på en video. Nej, måske en, der hedder en anden, der hedder Simon. Som vi bare kalder Anders. Simon. Ja, Anders Sej hedder han på serveren. Den her server, den er ikke særlig populær. Nej, der er ikke særlig mange inden. Men hvis I er søde, så må I meget gerne join den her server. Ejeren bliver så glad for det. Hans anden server, Hero.dk, den er ordentligt populær. Ja, men han vil være super glad for, hvis hans nyeste server, som vi spiller på lige nu, at den kommer ud. Jeg går lige til spawn og healer mig. Men jeg tror, vi skal prøve at komme i blok B. Ja, det er mit mål i dag. Men jeg vil ikke... Jeg er jo ikke i blok B her. Jeg vil ikke lige sige det, men hvis I kommer på den her server, så lad være at sige, at vi kender en bug. Nogle af dem kender det allerede, men så lad være at sige, at det er en meget god bug. Vi vil lære jer den på et tidspunkt, hvor vi ikke gider mere på serveren. Måske. Men den her video kommer til bare i 10 minutter. Men fordi ellers så tager det en time for mig at downloade den her. Min computer er lidt langsom. Så om 2 minutter stopper vi videoen. Og jeg vil være rigtig glad for, hvis I skriver i kommentarerne eller gav en subscribe. Så vil jeg blive rigtig glad, og jeg tror også, at min ven Andreas vil få rigtig mange penge for det. Ja. Jeg skal nok fortælle dig det bagefter, Andreas. Det ved jeg sgu da godt. Jeg optager selv. Skal jeg fortælle jer noget? Husk at få jer en YouTube-kanal. For hvis I får noget med 10 subscribers, så får I noget med 1 million kroner. Nej, men i hvert fald 1000 par. Så har I i hvert fald skaffet jer 1 million. Subscribe, så... Ja, jeg er lidt bange for at sige, at der er også andre YouTuber, så I kommer til at skulle dele de penge med dem. Så
skal I komme til et møde. For eksempel, det skal jeg faktisk også. Jeg ved ikke, hvornår. Skal Andreas faktisk også? Okay, jeg tror, min Minecraft det bugger. Nå, sådan der. Det er. Nå, men nu siger jeg lige mine ting, og så siger vi farvel i dag. På i dag i hvert fald. Okay, jeg går bare på chat. Jeg skal lige på chat. Jamen, så ses vi i YouTube. Kan du sige farvel, Andreas? Jeg skal se. Husk at subscribe og give en kommentar. Vi ses. Hej hej.